Ja, gutter og gutinder. I dag er det den 2. maj. Det vil sige, at vi har sådan set kun 22 dage tilbage med frihed. Fordi vores fuldstændig vanvittige politikere selvfølgelig går ned og skriver under på WHO's sindssyge pandemiaftale her den 24. maj. Og hvorfor er det, at vores politikere, de vil, ja, man kan godt kalde det, begå overgreb mod deres egen befolkning? Fordi med det her, der kan man jo tvinge lockdowns, man kan tvinge folk, der ikke har lyst til at blive sprøjtet med alle mulige forsøgssprøjter med vacciner. Jamen altså, og lige pludselig overtræde alle mulige lov i vores grundlov. Hvorfor er det, de er så vilde med at skal behage WHO og World Economic Forum og alle de her fuldstændig sindssyge organisationer, som har nogle sindssyge mennesker, som ikke vil verdens befolkning det særlig godt? Det er jo spørgsmålet. Så tænker man, altså, er det fordi, de er så korrupte? Eller er det fordi, de bliver smurt i hovedet og røv, forlovet, at de bliver genvalgt? Eller, jamen, det er ikke godt at vide. Men altså, hvis man værdsætter de her organisationer højere end sin egen befolkning, hvor man får sin løn fra, så er det jo godt nok noget galt, ikke? Virkelig noget galt. Så vores kære politikere har simpelthen ikke forstået, hvorfor de blev ansat af den danske befolkning. Det er ikke for at varetage WHO og slikke dem i røven og World Economic Forum og alle de her mennesker. Nej, det er for at gøre alt det bedste for deres befolkning. Men de betragter nok mere deres løn fra befolkningen som en grundløn, og så kan man jo lave alle mulige spændende ting ved siden af. Det er da det eneste svar, jeg sådan udenbart kan finde på, fordi hvis man nu var et godt menneske, og man sad og var politiker, så ville man gøre alt for, at sin befolkning skulle have det godt. Og ikke være egoistisk svin, som bare tænker på at rage til sig selv, og gør så godt som muligt, så få et fedt liv selv, og er fløjtende ligeglad, hvad det koster for den danske befolkning. Ja. Men jeg har jo også lavet en video på et tidspunkt, hvor jeg spiller lidt uforstående. Jeg kender selvfølgelig godt, hvorfor det er, de gør det, men spiller lidt uforstående over for vores kæmpe store medier, som også har et kæmpe ansvar i det her. Fordi de er jo sådan set også meget skyldige, at det kan gå så galt, som det gør. Fordi de burde jo selvfølgelig oplyse befolkningen om, hvad det er, vores politikere har gang i her den 24. maj. Men der er næsten stille. Der er næsten stille hos alle de store. Det er jo nærmest kun mig i Danmark, der prøver at råbe folk lidt op. Selvfølgelig er der masser af andre også, der gør et godt arbejde, men sådan, ja, radiovært og tv-vært og så videre, der er det nok mig, der stort set er lidt alene der på den front næsten. Og så var det jo faktisk, at her til den her video, hvor jeg spillede lidt uforstående over de store medier, og hvorfor de ikke tog det her op og sådan noget, der har jo selvfølgelig også været stille med kommentarer fra de her store medier. Men der var faktisk Radio Nova, der skrev en lille kommentar. De skrev faktisk, vi vil hellere bare spille noget godt musik.
så lyder det jo sådan set lidt uskyldigt, kan man sige. Men jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for, at I vendte tilbage med den her kommentar, fordi selvom det egentlig kun er en linje, og meget uskyldigt sådan udenbart, så fortæller det faktisk alt. Det fortæller alt om de store medier, at de fløjtende er ligeglade med deres ansvar. De er ligeglade med de forpligtelser, de har over for befolkningen. De gør bare ligesom de vil. De er måske bange for at miste statsstøtte eller mediestøtte eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Men hvorfor skulle man bare have lyst til at spille godt musik? Altså, jeg er jo selv radiovært. Jeg spiller også masser af godt musik. Og samtidig kan jeg også stadigvæk have tid til at informere befolkningen, så det er ikke nogen undskyldning. Det er simpelthen en vattet undskyldning, for at sige det lige ud. I har musik, eller I sender 24 timer i døgnet, 7 dage i ugen. Der er masser af tid til at informere befolkningen også, samtidig med at man spiller godt musik. Ja. Men det siger bare alt om, at de store medier, dem kan befolkningen ikke regne med. Og nu er jeg ligeglad med at blive lukket ud i kulden. Jeg er fløjtende ligeglad, for jeg tænker på befolkningen. Ikke på alt muligt andet. Jeg har ikke en krone i klemme med noget som helst. Jeg vil heller ikke have deres ulækre penge, hvis det er det. Fordi jeg tænker på mennesker. Prøv lige at tænke alle de her store medier. Alle de mennesker, der er ansat der. Den dag deres børn, de kommer og siger, far, mor, hvorfor skal vi sprøjtes med alt det her hver eneste år? Hvorfor må vi ingenting mere? Jeg kan da huske, at jeg har da hørt noget om i hvert fald, at førhen der måtte man alle mulige ting, og man må selv bestemme og sådan nogle ting. Nu må vi ingenting. Hvorfor er vi så nærmest blevet slaver nu? Hvordan kan det gå så galt? Ja, så kan de jo kun svare. Jamen, det var fordi, det gad vi ikke lige gøre noget ved. Det lod vi bare i egen om. Alene. Og nogle få andre histerpist. Altså, prøv at tænk at have det på samvittigheden. At man bare intet gjorde. Det er uhyggeligt. Det er uhyggeligt. Og så over for sine egne børn og børnebørn. Det æder på det her med klamt. Føj, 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 føj. Ej, jeg kan trods alt mindst sove roligt om natten, for jeg har trods alt prøvet at gøre, hvad jeg nu kunne. Men det er jo selvfølgelig ikke nok, fordi jeg er jo egentlig også bare en underholdningsmand i underholdningsbranchen i medierne. Jeg er jo ikke en, der står for nyhedskanaler, og hvad ved jeg, fordi det er sådan set slet ikke mit område. Men hvad pokker skal man gøre, når der ikke er nogen af de andre, der ligesom dem, der burde gøre det, gør det? Ja, så er det jo kun mig tilbage, kan man så sige, og så nogle få andre histerpist. Men, ja. Sørgeligt. Virkelig sørgeligt. Og nu er der som sagt kun 22 dage tilbage. Nu ved jeg godt, det sker jo ikke lige fra den ene dag til den anden, men tro mig, det kommer til at gå rigtig hurtigt, fordi når de skriver under på det lort, så allerede en gang her i år, til efterår, eller måske slutten af år, eller allersenest næste år, så har vi en pandemi igen. Og det er jo selvfølgelig fordi, så har de skrevet under på lortet, og så kan vi tage den ene pandemi efter den anden, år efter år. For I skal huske på, det er jo ikke naturlige pandemier det her, det er jo noget, der er opfundet i laboratorium og sendt ud i befolkningen. Det handler om kontrol af mennesker, masser af penge, og kan vi jo også sige, krigen i Ukraine, det er jo også en god måde at tømme alle landets statskasser ved højlys dag. Det er sådan set det, der sker, kan man sige. For der er ingen, der er interesseret i at stoppe sådan en krig der. Det er kun en pengemaskine. Så det er derfor, at alle mulige lande, de bare donerer milliarder og milliarder og milliarder. Det er, ja,
Det er tyveri ved højlys dag. Altså, der er ingen, der er interesseret i at stoppe det her, fordi der er bare alt for mange penge i det. Og så går det ud over alle mulige uskyldige mennesker hele tiden. Skrækkeligt. Men det er jo den her elite i verden, der kun ønsker krig og ødelæggelse. Der er endda folk, der er ansat til kun at rende rundt og sørge for at finde ud af, hvordan kan vi nu komme i krig her, og hvordan kan vi nu starte nogle uroligheder og sådan nogle ting. Prøv at tænke at skulle sove om natten og så vide, at man har været skyld i sådan nogle frygtelige ting. Det er skrækkeligt. Ja, men vi skal nok ikke regne med, at vi får noget opbakning fra de store medier her i Danmark. Det er jo bare nogle ynkelige mennesker, som ikke har nogen nosser. Som bare er nogle... Ja, det ved jeg ikke. Ikke noget særligt i hvert fald. Nu ved jeg selvfølgelig godt, at jeg bliver pisse upopulær. Men det er jo kraftedeme der sandheden, ikke også? Det tager jo ikke engang sammen, mand. Det er simpelthen så ynkeligt. Virkelig ynkeligt. Nå, men jeg vil med de her ord i hvert fald i det mindste ønske jer en god dag, fordi jeg har jo trods alt 22 dage nu, hvor vi kan nyde, at vi stadigvæk har frihed og så videre. Og der er jo heller ingen tvivl om, at efter den 24. maj, så giver det jo ikke så meget mening af at tage alle mulige ting op længere, fordi så er løbet jo kørt, og så går det jo bare den forkerte vej hele tiden. Så, men kan I have det godt derude? Hej hej.